De her lister her, de er lavet af elever fra folkeskoler, efterskoler og gymnasier. Og de går simpelthen ud på, at man skal rate pigers udseende. Og det er et ret stort problem, siger eksperter. Så er det boysene. På Camilla og Mathildes efterskole, der blev der også lavet sådan en liste med billeder af skolens piger. Det giver sådan lidt en lidt ubehagelig følelse, tror jeg, lige når man finder ud af det, fordi man er sådan, okay, jeg vil egentlig gerne vide, hvor jeg er på listen. De kunne ikke se, hvordan de var rated, for det blev aldrig offentliggjort, men de synes alligevel ikke, at det var så rart. Sådan ideen om, at man er blevet vurderet, det er sådan, den kan jeg ikke lide. Har I hørt om de her lister her? Ja, på sådan sociale medier. Nej, det har ikke. Ja, jeg har hørt om den. Jeg har sådan lidt hørt om det, men ikke sådan super meget. Nogle gange så er der for eksempel nogle klasser, som laver det. Listerne, de bliver lavet på nettet og ser typisk sådan her ud. Der er 5 kategorier på en skala. De handler om især pigers udseende. Så der er billeder af for eksempel pigerne i en klasse. Og alle kan så anonymt gå ind og stemme om, hvilken kategori pigerne de skal i. Dem, de synes er rigtig flotte, placeres øverst. Og dem, de ikke synes er pæne, kommer nederst. Hvis nu man ligger i bunden, så kan man godt lige få lidt svært måske. Og sådan føle, at okay, jeg er ikke god nok, som jeg er, eller pæn nok. Hvad tænker I egentlig om, at nogen de rater ens udseende på sådan en liste der? Jeg synes ikke, det er okay, hvis de ikke selv har ligesom sagt go for, at de er på listen. Jeg tror ikke selv, jeg vil have det. Hvis man nu bliver rangeret lavt, så er det lidt træls. Jeg synes det ikke, det er en god idé, fordi det kan være, at man bliver ked af det, eller ikke synes, at det er okay. Eksperter, de synes heller ikke, at de her lister er fede, for kategorierne kan hedde nogle ret grimme ting, og listerne ligger, hvor alle kan se dem. Det er ikke sjovt for dem, der bliver udstillet, og det kan faktisk have nogle ret store konsekvenser, også selvom man måske bare tænkte det som en leg. Og der er jo nogen, der ender i bunden af listen også. Sådan vil det jo altid være. Det er derfor, man laver dem, og det er jo der, det især kan blive rigtig skadeligt og være rigtig hårdt. Og så kan det være med til at forstærke det pres, som mange unge oplever i forhold til at skulle leve op til sådan stærke normer om krop og udseende. Det er helt normalt at snakke med sine venner om, hvem man synes, der er pæn eller søde. Der har jo altid altså sådan været piger, der snakker om drenge, og drenge snakker om piger og sådan noget. Og det tror jeg altid, der vil være, men det er helt andet andet, når det er på nettet, og du bliver ranglistet. Hvis du ser sådan en liste her, så kan du snakke med din lærer eller din skoleleder, så den kan blive lukket. Og man måske kan finde ud af, hvem det er, der har lavet den. Men hvad med dig derude? Har du egentlig set sådan en liste før? Prøv lige at skrive det nede i kommentarfeltet. Det er altså en lidt presset Peter, der står her. Han og vennen Hjalte skal nemlig lave en stor præsentation. Jeg bliver lidt mere nervøs, når der er så mange. De skal nemlig vise deres rumprojekt for et særligt publikum. Lad os da se, hvordan det går. 3, 2, 1. Ready to take off. I dag skal vi ind og præsentere for Andreas Mogensen om vores projekter, vi har arbejdet med. Ja, jeg vil sige, at jeg er lidt nervøs. Det er nogle lidt vigtige mennesker, der kommer herind og skal høre os fremlægge. Jeg har bare sådan en tanke om, at okay, Andreas Mogensen altså, er verdenskendt, hvis man kan sige det, ikke? Ja, det er lidt af en stjerne, som flere elever fra Trørødskolen skal møde i dag. Andreas Mogensen er den eneste dansker, der har været i rummet. And lift off. Sidste gang var han afsted i 8 dage. Altså, det kræver absolut ingen kræfter at bevæge, så man kan bare svive rundt. Men til august skal han afsted igen. Have decided to assign Andreas Mogensen to a long duration mission to the International Space Station. Og den her gang er det i 6 måneder. Altså sådan, når man er deroppe, så kan man ikke bare lige ringe hjem, hvis man nu gerne vil hjem. Missionen hedder Hugin, og Andreas Mogensen skal bo på den internationale rumstation ISS. Den er over 300 km fra jorden. Over 300 km. Hvor lang tid er det, det tager cirka at komme derop? Det tager 52 timer, og når han når derop, skal han udføre en masse opgaver. Blandt andet skal han teste en 3D-printer og prøve at blive klogere på klimaforandringer på jorden ude fra rummet. Men der skal blandt andet også ske en masse ting her på jorden, og det skal sætte fokus på uddannelser og jobs, der har noget med rummet at gøre. Ja, så mange af jer kan komme til at lave projekter om det i skolen, ligesom Hjalte og Peter. Det er noget sjovt, altså det er jo noget nyt, man arbejder med. Det er jo ikke ligesom den normale skolehverdag. Og deres projekt kan måske hjælpe Andreas Mogensen og rumholdet, mens de er i kredsløb. Vi har lavet en automatisk vandingssystem til planterne, så man kan dyrke planter op i rummet. Så det havde astronauten der lige nogle spørgsmål til. Hvis kredsløbet bliver lukket her? Ja, og så begynder den at pumpe vand automatisk, så de kan få nok væske. Ja. Spændende.
Men nogle af dem fik altså også lige lov til at stille ham nogle spørgsmål. Hvornår fik du ideen om at blive astronaut? Lige siden jeg gik i, jeg tror det var 4. eller 5. klasse, kunne ikke forestille mig noget mere spændende end at få til at gå på opdagelse på månen. Hvordan er det at være væk fra din familie på den måde? Altså, det bliver nok en af udfordringerne ved missionen, ikke? Fordi jeg skal være væk i 6 måneder. Men vi kan heldigvis godt holde kontakt. Så sådan her. Og så er det tid til, at vandpumpen skal præsenteres for sidste gang for Mogensen. Nu går vi over i skoleafdelingen her. Nå ja, og kronprins Frederik. Så den måde, den virker på, det er, at der er sådan en her pind her. Jeg hver sekund laver den måling og ser, om den har den her jordfugtighed på 500. Fordi planter kan jo være med til for det første at give mad, men også at kunne producere ild deroppe. Og så kan de slappe af igen. Ja, det gik da meget fint. Det var faktisk ikke så slemt, som jeg havde troet i hvert fald. Jeg var nervøs i starten, men også lidt stolt på en måde. Altså, når man lige stod og snakkede med Dennis Mogensen og kronprinsen, ikke?